passa. Moça do corpo dourado, que só de família, e sei o coração de uma é a coisa mais linda que eu já vi passar. Det er soveværelsen til Lars og Lille. Der er helt lukket. Og den, der er helt lukket, det er Michael og Jette. Fordi vi gider ikke have duer ind til os. Der har vi pladsen. Den er sgu god nok. Den. Og dem med de beskidte låger, det er vores lejlighed. Det er sgu.